Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Hey. Oh. Godmorgen, Trygve. Godmorgen, Pippi. Lige et øjeblik. Jeg har lige noget, jeg skal ændre på min Facebook. Hvorfor har du lagt det billede ud? Det ligner jo slet ikke dig. Det er da så meget mig. Se lige. De der kæmpe bøffer, jeg har der. Hva? Godmorgen, børn. Godmorgen, Pippi. Godmorgen. I dag, der skal vi snakke om, hvad ordet individ betyder. Og Pippi, du skal huske, at hvis der er noget, man skal spørge om, eller man vil spørge om, så skal man bare gøre det. Man skal ikke være bange. Okay? Okay, Trygve. Godt. Så lad os komme i gang. Pippi, ved du, hvad individ betyder? Ja, det gør jeg. Er det ikke noget med en indianer, der er hvid? Ha, Pippi. Nu fjoller du med start. Nej, nu skal du høre. Et individ, det er et enkelt væsen. For eksempel, så er jeg et menneske med egne meninger og holdninger. Altså et menneske, der har sine rettigheder. Nå, som i at man har lov til at gøre, som man selv vil. Altså man bestemmer over sig selv, ligesom jeg gør. Ja, lige præcis. Men man skal huske på, man skal gøre det, uden at gøre nogen kede af det. Nej, det skal man altså huske. Man må ikke gøre andre mennesker kede af det. Godt, lige præcis, Pippi. Det er fordi, det kræver, at vi følger nogle love her i landet, Pippi. Hør, Pippi, ved du hvem, der bestemmer her i landet? Ja, det er da hende der den røde, eller hende der har kommunister i lysthuset. Nej, det er rigtigt. Det er en rød statsminister, vi har. Hun hedder Helle, men hun er blevet valgt af os, altså folket. Alle, der har stemt, er alle sammen individer. De har alle haft lov til at stemme. Okay. Men har det altid været sådan? Og har alle rettigheder? Det er sjovt, du spørger, for sådan har det nemlig ikke altid været. Der er mange, der har forskellige holdninger og meninger om individet. Og jeg ved lige, hvem vi skal snakke med. Og til at snakke med de to, skal vi bruge tidsmaskinen! Jeg vil nu tage tilbage til reformationen og oplysningstiden. Tidsmaskinen! Vi tager afsted i tidsmaskinen, tryk ved afsted, vi tager tilbage til fortiden. Hej igen, Pippi. Jeg har hentet nogle venner med til nutiden. Hej med jer. Hej. Oj, Hvad tid er det, vi er i? 2013. Ikke, Trygve? Jo, det er helt rigtigt. Vi er i år 2013. Vi har hentet dig, Martin Luther, og dig, Immanuel Kant, her til vores tid, fordi vi gerne vil snakke lidt om individet og dets udvikling. Men Luther, er det okay, jeg kalder dig det? Ja. Hvem er det lige, du er? Jeg er en tysk munk, født i år 1483. Jeg er altså en mand af kirken. Det var mig, der startede stridighederne, som førte til reformationen i 1536. Nå, det var spændende. Hvad med dig, Kant? jo, nu skal du høre. Jeg blev født i 1724, altså for næsten 300 år siden. Og jeg var en del af oplysningstiden. Det var en periode, hvor alting blev undersøgt. Der blev sat spørgsmålstegn ved mange ting. Mennesket blev oplyst. Det fik altså meget mere viden. Lige præcis. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Om hvordan mennesket blev mere individualiseret. Altså hvordan det begyndte. Det med, at vi som mennesker fik lov til at bestemme mere over os selv. Og hvordan vi fik mere viden og fik lov til at være os selv, uden andre kunne bestemme over det. Og lige præcis den udvikling var jeg med til at starte. Hvordan det, Luther? Dengang jeg levede,
For 500 år siden havde mennesket ikke lov til at bestemme meget over, hvad det selv gjorde. Det gjorde kirken nemlig. Så derfor begyndte jeg at sprede nogle tanker omkring menneskets ret til selv at tage stilling til dets tro. Okay. Så det vil altså sige, at det enkelte menneske ikke kunne få lov til selv at bestemme sin egen tro, fordi at kirken styrede det hele. Men det vil du altså gerne have lavet om. Ja, Pippi, vi bruger faktisk et ord, der hedder sekularisering, og det kom på baggrund af Luthers handlinger. Det betyder, at religion og stat ligesom bliver adskilt. Altså, at præsterne ikke længere havde så meget at skulle have sagt og bestemte så meget. Altså, der kom en adskillelse af, hvad man lavede i hverdagen og alt det med det religiøse. Jamen, Luther, vil du så have, at folk ikke troede på Gud mere? Synes du ikke, at han var vigtig? Jo, jeg synes stadig, at Gud var meget, meget vigtig. Men jeg synes også, at mennesket i sig selv var meget vigtigt. Jeg vidste faktisk ikke, at jeg var med til at sætte i gang i den proces, Pippi, som Trygve kalder sekularisering. Faktisk synes jeg, at Gud var den, der styrede alt. At alle handlinger skulle gøres, så det var godt for Gud. Men Luther, hvordan var det med individet? Jo, nu skal du høre. Dengang skulle man betale kirken og præsterne, før man kunne komme i himlen. Man skulle altså betale for Guds kærlighed. Og det var jeg bestemt ikke tilfreds med. Nej, jeg synes derimod, at det man skulle betale for at komme i himlen, skulle være i gode gerninger mod den, man levede sammen med. Og mødte på ens vej. Det kalder vi også næstekærlighed. I stedet for at tjene kirken, skulle man tjene ens næste. Derved blev mennesket sat frit, da der nu var fokus på Guds nåde og tilgivelse. Der var heller ikke særlig mange, der forstod et ord af, hvad der stod i Bibelen. Den var nemlig skrevet på et andet sprog, latin, som kun præsterne og andre meget, meget kloge mennesker kunne. Derfor oversatte jeg Bibelen til tysk, så alle kunne forstå den og tage stilling til deres egen tro og kristendom. I opløsningstiden bryggede vi videre på flere af de tanker, Luther han havde. Her blev religion dog voldsomt kritiseret. Det var ikke Luther interesseret i. Kirkens magt blev i høj grad formindsket, og mennesket som individ kom meget i fokus. Der var fokus på, at individet har rettigheder og kan bestemme over sig selv, og på, at mennesket faktisk er ret klogt og fornuftigt. Altså, så kirken bestemte ikke længere? Nej, og det blev i højere grad op til hvert enkelt menneske, hvad de syntes om forskellige ting. Kirken kunne ikke længere bestemme, hvad vi skulle mene om for eksempel gulerødder, Gud og æbler. Det var forskelligt fra person til person. Men Trygve, altså jeg forstår det ikke helt. Var Kant og Luther helt enige? Pippi, nu skal du høre. På nogle områder var de helt enige. Altså, mennesket var i princippet frit. Men Luther mente kun, at mennesket var frit i religionen, ikke i hele samfundet. Her var alle ikke lige nemlig. Kun i troen, altså i kristendommen, var alle ligestillede. Kant mente derimod, at mennesket var et fornuftigt menneske, som var i stand til at træffe fornuftige beslutninger. Så mennesket ifølge ham blev frisat både af religionen og samfundet. Altså, så det Luther han gjorde, det var altså at sætte gang i Sekulariseringen. Ja, sekulariseringen. Selvom han ikke vidste det, fordi der blev tænkt nye tanker om religionens og kirkens opgaver, og om hvad mennesker kunne. Det er helt rigtigt forstået, Pippi. Men Kant, snakkede du ikke også om noget, der hedder asocial socialitet? Puha, det havde jeg jo nær glemt jo. Man vil som menneske gerne være en del af et fællesskab, men i fællesskabet vil mennesket også gerne ses som et individ.
faktisk er det et meget nutidigt og moderne problem, som du beskriver her, Kant. Fordi alle mennesker vil gerne være en del af et fællesskab, og hvor Facebook faktisk er sådan et socialt medie. Og jeg er sikker på, at mange af jer, der sidder derude bag skærmen, har en Facebook-profil. Er det ikke rigtigt? Lige præcis. Okay. Og også selvom I ikke er fyldt 13 endnu, hvilket er aldersgrænsen. Trygve, er du med i et godt fællesskab på Facebook? Bruger du ikke ret meget tid på Facebook? Ja, Pippi, det gør jeg faktisk. Jeg kan godt lide at læse og se billeder af mine venner på Facebook. Det er rigtig sjovt. Men som du så i starten, så er det meget let at lave om på, hvordan man ser ud på nettet, som jeg gjorde der. Hvor jeg lagde et billede op af mig selv som rigtig stærk mand. Fordi jeg gerne ville lade som om jeg var lidt sejere. Kant siger, at mennesket gerne vil være en del af det her asociale socialitet, og det bliver vi på Facebook. For selvom vi har mange derinde, venner derinde, ser vi dem jo ikke rigtig lige så meget i virkeligheden. Faktisk er jeg mere sammen med mine venner, ud over dig, Pippi, på Facebook, end jeg er i virkeligheden. Altså, jeg elsker at se og snakke med mine venner i virkeligheden. Derfor så har jeg altså ikke en Facebook-profil. Det er faktisk godt, at du er venner med dine venner i virkeligheden. Det styrker det sociale, og man iscenesætter sig selv i mindre grad. Ja, det er bra. Godt, Pippi. Nu skal vi til at slutte desværre, men hvad har vi så lært ud fra dette besøg med vores venner Kant og Luther? Ja, altså vi har lært, at Luther han var vigtig i processen for individualisering af mennesket. Ja. Altså selvom han ikke var klar over det, så var han med til at starte den her sekularisering, hvor kirken og staten blev adskilt. Altså det vil sige, at mennesket blev frigjort i religionen, og kirken bestemte ikke så meget længere, hvad mennesket skulle mene. Nu skulle man altså ikke betale penge til kirken, hvis man gerne ville i himlen. Nu skulle man være god ved sine medmennesker. For det ville altså gøre Gud glad. Ja, altså flere og flere tanker i oplysningstiden bygget videre på Luthers tanker. Nu blev mennesket også frit i samfundet, og ikke kun i religionen. Mennesket blev set som klogt og fornuftigt, ligesom mig. Kant han videreudviklede ideen om det individuelle menneske, og han mente altså, at man naturligt som menneske opsøger fællesskaber, men at vi som mennesker stadig ses som et individ i det her fællesskab. Og det kalder han for menneskets asociale socialitet. Så det var rigtig flot, Pippi. Du har været meget god til at lytte efter, synes jeg. Og tak til dig, Immanuel Kant, og til dig, Martin Luther, for at være her i dag. Om lidt sender vi jer tilbage til jeres tid. Tak, og i lige måde. Dankeschön! Dankeschön! Og husk, unger, næste gang skal vi snakke med Grundtvig og Løgstrup, to store danske tænkere. Men det får I meget mere at vide om næste gang. Er det ikke rigtigt, Pippi? Jo, det er helt rigtigt. Så, ja, tak for i dag. Det har været rigtig spændende og finurligt, at I har kigget med. Så vi ses. Hej hej!